filmer vi lige, vi er på en båd. Simon sidder der, Andreas sidder der. Vi har lige været ude og bade i Atlanterhavet. Nu sejler vi mellem alle mulige små øer, som bliver kaldt for Pirathavet, tror jeg nok. Fordi i 1600-tallet, røvkedelig historie, der sejler alle sørøverskibene herind for at gemme sig. Der er masser af små bugte og sådan noget. Masser af fede mennesker. Og vores guide, han lyder som en eller anden DMX, Busta Rhymes, you name it, kopi. Så har vi en wannabe-model herovre, som der, som hele tiden skal have taget mærkelige billeder.